Hej alle sammen, og velkommen til den her video, fordi at jeg har tænkt mig at starte på YouTube igen. Men jeg vil begynde at starte på YouTube igen, fordi jeg mangler virkelig at lave de der videoer. Jeg savner det bare lidt at være. Og det er ikke første gang, jeg har sagt, at jeg kommer tilbage til YouTube. Det er tredje gang, tror jeg. Men jeg har virkelig taget mig sammen nu. Og jeg står faktisk i gang med at pakke til, jeg ved ikke om I kan se en kuffert, der ligger lige der. Tager til Thailand i morgen. Så det glæder jeg mig faktisk pisse meget til. Jeg tror jeg bliver en mega fed tur, og der kommer jeg også til at vlogge, så der kommer også en vlog ud. Der kommer noget part 1 og noget part 2, fordi vi skal ikke rigtig lave noget andet bare hygge os sådan lidt. Vi skal i Vandland, det bliver mega fedt. Men der kommer jeg så til at filme på min telefon, og jeg vil tage mig sammen nu og faktisk få det lavet. Jeg vil egentlig også bare fortælle, at det var det der med, at der kommer en vlog ud, og der kommer masser af video ud, men please vil ikke godt være sidde og skrive nogle videoforslag. Min Snapchat og min Instagram, der må jeg også godt filme mig og skrive ting til mig. Og jeg håber egentlig, at jeg kan komme rigtig godt i gang med det. Jeg synes egentlig allerede, at jeg har fået min kanalgrafik og min kanal til at være ret fin. Jeg mangler egentlig bare lige at få den her video lagt ud. Så vil jeg egentlig bare gå i gang med at lave videoer. Alt mit lort, det pakker ned, så jeg har noget til min øjenbryn, så har jeg noget til min mascara, og jeg har ingen foundation, jeg har ingen skid. Så jeg ligner ikke et menneske. Så alt min lort, det er pakket ned i den der, og så har jeg en daytest der, som jeg også skal. Men ja, der kommer en vlog på et eller andet tidspunkt næste uge. Del 1 i hvert fald, hvor jeg tager min rejse fra mit hus til Thailand. Og det kan godt være, at der kommer en lille, måske bare sådan en lille video om 10 ting, du ikke vidste om mig og sådan. Måske kommer der det, men jeg ved det ikke helt. Men ja, det er egentlig bare det her, som jeg gerne vil have sagt, og sådan lidt, I vil følge med. Det vil bare være super fedt, hvis I vil være sød og abonnere og like den her lille video. Vi ses i min næste video.